Nu filmer den. It's not a story in heaven we can read. If we try it, yeah, we're breaking free. Hvor kan jeg mere tekst, end du kan? Nej, Silja, du har slettet det! Nej, du har virkelig slettet det! Jeg kan slet ikke skærkagen. Helle. Nej, ikke nu! Her får vi dog bare gå, altså. Vi burde starte på det der Frederiks Musical. Lige også. Vi kan altid synge og hoppe sammen. Nej. Siger det bare, jeg er den nye Zac Efron. Så er jeg bare den nye Vanessa Hudgens. Hudgens. Du har ikke lagt nøgenbilledet ud på det. Dem har jeg set. Det er bare, jeg burde gøre det. Hallo, I skal lige se den her sang, min venner. Det vil jeg gerne se. Det er Leon. Er det ikke? Nej. Jeg har ikke set den Hej. med Leon. Har du ikke, så skal du se den. Jamen, den filmer. Hallo. Den filmer. Hallo. Du er helt hvid i ansigtet. Hvorfor kommer der ikke? Jeg har aldrig lagt mærke til, at du var så klar. Nej, det er også lige for Er du sådan en albino eller sådan noget? Ja. Jeg er også